Ja, hvis du bare kigger i kameraet og fortæller mig, hvad du hedder. Du skal kigge her. Tak. Hvor fedt, det er en total sej kamera, den der. Nå, ja. Har den ikke sådan noget infrarød, hvor du sådan ligesom kan filme om natten, ligesom de der militære? Er det ikke sådan militær? Jeg skal til casting som... Som? Hun hedder Johanna. Kunne man måske ikke få noget at spise? Kan vi få noget catering til Johanna? Ja, hvad fanden? Jeg er ensom. Jeg skal kastes det der præsthaløjse. Og det skal ikke være nogen problemer. Det står her. Lad os se. Så tilspørger jeg dig, Leon Gungadin. Hvad? Ham kender jeg sgu da. Han skylder mig penge, den lille fnatpik. Og har fået nogen skejser for den her casting? Øjeblik. Ja, hej, mor. Jeg filmer. Ja, jeg sidder som aftalt og laver nogle ekstra matematikopgaver over på skolen. Kan jeg bare sidde og snakke i telefon? Farvel, mor. Så, skal vi lige starte med... Hvor kom vi fra? Ja, nej, jeg tror, det er bedre, hvis du bare snakker med den stemme, du havde før. Ja, ja, jeg hedder så Birte, og jeg skulle kaste til rollen som Birte. Og som Terkels mor, der tror jeg, det ved jeg ikke. Må man ryge herinde? Ja, jeg kunne forstå, at du har søgt på rollen som vikaren Gunnar. Nej. Har du meget erfaring som lærer? Nej. Hvad med som sømand? Nej. Præst? Nej. Og så vil jeg så få sat mit hår på sådan en måde, at man kan være sikker på ikke pludselig at få nervøse krøller, hvis der kommer et lynnedslag. Bare tag dig god tid. Tag lidt mere slik, hvis det er. Okay, vi prøver igen. Kom så. Følg Johanna. Må jeg bede om en til? Ja, værsgo. Kom så. Du kan godt. I altså, jeg må indrømme, at jeg synes virkelig, at det er ærgerligt, at vi pludselig skal til at ud på sådan en salamandertur. Ja, okay. Jason, du må godt give den sådan lidt mere af det der Albertslund der. Ja. Jeg synes, det er... Herre ærgerligt, at man pludselig skal ud og fange salamander og sådan noget der. Ja, og det er altså scenen, hvor Terkel han græder, så hvis du bare føler, at du er Terkel, og du er ked af det. Okay. Værsgo. Ja? Kan du ikke lige kalde mig Tisse Frans? Jeg har en ven, der har sådan en kamera der med ind til. Han vil gerne bytte det, hvis der. Nå, hvor har du det fra? Er det købt ud på fisketår? Nej, jeg tror ikke. Det er garanteret for Fields, når du har bøffet ud i Fields. Nej, det er hvis du vil sælge. Kender du Dosan? Så du har altså ikke rigtig nogen erfaring. Nej. Men du vil gerne have rollen. Nej. Du vil ikke have rollen? Nej. Vil du slet ikke spille med i filmen? Nej. Hvad fanden er det dig, der har glemt at slukke min mobil? Ja, du skulle føres. Nej, jeg ser lige, hvem det er. Børntelefon, det er Stuart. Et slag i hovedet. Er din far? Ja, det er fint, men det kan ikke blive rigtig lige nu, du ved. Fordi jeg sidder midt i noget jobvæsen. Yes, vi snakker showbiz. Hjælp det. Nej, ikke rigtig. Hvad hvis du vrider armen op på ryggen af mig? Ej, det kan jeg vel ikke. Jo. Og så bare giv mig et hårdt los i lunkerne med mine egne ben. Nej, okay. Eller giv mig et skipperbryst. Vi starter. Hvis jeg får rollen som Terkel, vil jeg sørge for, at Terkel bliver den dygtigste skuespiller og lærer rollen udenad. Jeg synes, det er røvirriterende, at vi skal ud og gå rundt i et eller andet sø og fange nogle skodsalamander. Okay. Hvad sker der? Jeg har ikke været mig. Jeg har ikke pillet med nogen knap. I hvert fald, jeg sad bare heroppe i stolen, lige så stille. Nej, det er det måde, der har gjort. Nej, den lige pludselig gik en vejs med at brække out. Hvor jeg, og det har jeg altså ikke noget som helst med at gøre overhovedet. Det er må være sket. Hvor er det irriterende? Jeg vil altid spille en god mor, som hjælper Terkel ud af alle hans problemer. Det er altså ikke småting, som en ung dreng kan rode sig ud i. Bare lige fra nedgroet tånegle på knæene og uønsket hårvækst på hornhinden til skødesløs træk i underlivsbetændelsen eller rotter i albuerne. Eller rive to negle af mig. Kan du gøre det? Jeg kan faktisk godt lide det. Okay. Jamen da, tag lige og fuck af. Ej, ikke lige. Tag og fuck af. Kom. Ej, jeg synes, man bliver meget sulten herinde, gør man ikke? Ja, lige Johanne kun lidt. Ja. Det er et godt eksempel for alle andre børn. Okay, Silas, jeg tror faktisk, vi har en anden rolle til dig. Hurra! Så håber jeg sandelig, det bliver Sten. Jeg tror, jeg vil kunne spille ham på en måde, så man kan følge... Skal jeg sige den street, ja? Ligesom jeg plejer at sige den street, ja.
Ja, prøv lige at høre, hvis det har været en rigtig militærpistol med lasersigte og 20 mm og en dum kugle ud, rekyl og gensikring, så har jeg skudt din fucking kugle i 1000 stykker, og sin demor kunne hælde ud i en kaffefilter og tage med hjem og lave koldt te på. Spasso! Det var meget overbevisende. Er nogen, der ved, hvordan det her apparat virker? Jeg tror, at drengen er kommet til at skrue på nogle af knapperne. Nej, det er ikke mig. Jeg er altså ikke kommet til. Jeg tror, det var hende der, den tykke pige, der var indenfor. Jeg så godt, hun listede rundt og snusede hver ting. Det er rigtig nye. Skal jeg give en lille stemmeprøve på min sangstemme? Ja, I kan bare slå mig ned, hvis det bliver for smukt. Den fede pikkemand, man altid slikke kan. Ja, det er sgu da for at røve nedgang med træk til hane. Vi skal ud og vade rundt i en eller anden skodmos og fang fucking lortesalamander. Kom så! Ja. Yes, tak. Nærhed og venskab med figuren. Okay, det er jo vigtigt, at publikum kan fatte sympati for en... Hold nu kæft, Silas. Altså, du er gået til casting, men du vil ikke være med i filmen. Nej. Er du sikker? Nej. Nå, okay, så tror jeg måske, vi har en anden rolle til dig. Fedt, kunne jeg så ikke få lov at spille fortælleren måske? Nej. Okay. Er der mere sovs? Tak.